Prøv lige at høre her. Vi skal til at have en 1. maj-challenge, hvor vi sætter fokus på de udfordringer, man kommer ud for, når man skal til 1. maj, altså Arbejdernes Internationale Kampdag. Kom nu bare med, det er sjovt. Jeg har stadigvæk et billede af dig i min post. Og husk, 1. maj er ikke kun for de gamle. Jeg tror det eller ej, fordi jeg kan godt lide at holde en smule fri fra det der moderne digitale teknologi.